God aften og velkommen til Held og Lotto. Jeg håber, at du nyder din weekend og den her lørdag, hvor solen er tittet frem efter noget, der føles som 3 måneder med regnvejr. Senere i programmet, der skal vi se nærmere på computerspil, som hjælper autistiske børn med at kommunikere bedre med omverdenen. Men nu skal vi altså i gang med at spille. Mens vi venter på en prognose, så skal I møde drengen Birk. Han er 6 år, og han elsker computerspil. Og der er specielt et spil, han er ret vild med. Birk, han er autist og har derfor svært ved at tale med sine omgivelser. Men computerspillet taler for mig selv, plus hjælper ham altså med at få et tegnsprog, der kan give ham rigtig mange glæder. Thea har besøgt Birk og hans mor Heidi. Læg bolden til højre for barnet. 2. Nå, okay. Så ser han både... 2. Han ser 2 katte. Altså billeder med katte, så ser han stavet 2, og så ser han tallet 2. Ja, og dominobrikken. Okay. Og dominobrikken. Ja, hvor der også kommer 2 plus spikken. Ja. Lene, om ikke dig, der har lavet spillet, så har du i hvert fald oversat og fået det her spil taler for mig selv plus til Danmark. Hvad var din motivation for at lave det her spil? Jeg har selv en datter, som har Down-syndrom. Og så jeg så det her ved et rent tilfælde. Men jeg var bare sådan helt, det var fantastisk, synes jeg. Så jeg bare hjem og undersøgte, om der fandtes noget herhjemme, der lignede det. Og ja. Find den anden halvdel af bananen. Og du, Heidi, er jo så mor til Birk på 6, som vi lige har set, som er autist. Det er han, Og I bruger det her spil. ja. Hvordan er det for jer? Hvordan er spillet for jer? Jamen, jeg synes, det er et fantastisk spil. Altså, det er helt uden mage i Danmark. Der findes ikke noget, der ligner det. Noget, som både appellerer til barnet, og som også har en læring. Boldlejen. Hvordan bruger Birk det, spillet? Birk, han kommer selv og beder om at få det sat på. Og hvis han gerne vil have det, så sidder vi sammen med ham. Og det er så også en af de ting, som taler for mig selv plus kan. At man behøver faktisk ikke at overvåge barnet hele tiden, eller hjælpe hele tiden, fordi der er så mange elementer, som er rigtig spændende, altså, som Så for ham er det selv leg? kan sidde med. For Birk er det kun leg, ikke andet end leg. Men Birk er også en dreng, der gerne vil videre, altså han vil gerne lære nogle ting, og dyrke noget, hvis der er et eller andet, der piger ham, der er lidt interessant. Og det jeg taler for mig selv plus helt fuldt af. Men han er da i hvert fald en super glad dreng, og virker jo enormt motiveret også. Jeg synes i hvert fald, det er et fantastisk projekt, og for Birk er der utrolig stor fornøjelse af det. Tips og lottomidlerne har været med til at støtte den danske oversættelse af det her computerprogram, som forhåbentlig kan hjælpe andre børn ligesom Birk.